Jeg rapporterer direkte fra cykelstedet. Og her har vi så Kat. Kat, hvordan har du det lige nu? Set på Katrines tal, så er det meget varierende. Under hendes flerpunktstest har hun fået et kondital på 50,4, mens i hendes steptest har hun fået et kondital på 27,6. Mellem de to tal, så ligger hendes kondital ved biptesten på 39,9. Rasmus' kondital fra VATMAX-testen og biptesten er ikke så varierende. Hans kondital ved VATMAX-testen er på 58, og hans kondital ved biptesten er på 50,5. Igen er de to tal meget varierende. Hendes flerpunktstest gav et kondital på 53, mens hendes biptest gav et kondital på 37,7. Rasmus' kondital varierer ikke så meget, fordi han i højere grad har presset selv ved begge tests. Grunden til, at tallene mellem pigerne og drengene varierer så meget, kan skyldes, at pigerne giver lettere op og ikke presser selv til det yderste, og ikke får konkurrence fra de andre. Hos drengene derimod er der konkurrence mellem dem, og gør, at det ikke giver så let op. Hvis man kigger på Katrine og Amalies tal i flerpunkttesten og biptesten, viser det, at Amalies tal i flerpunkttesten er højere end Katrines, mens det omvendte i biptesten. Det kan skyldes, at Amalie har astma og derfor ikke kan løbe optimalt. Der er 3 forskellige måder at regne Katrines makspuls ud på. Ved første formel udregnes det, at makspulsen er 196,1, hvilket giver et kondital på 28,1. Ved anden formel udregnes der en makspuls på 203, som giver konditallet 29,3. Ved den sidste form udregnes der en makspuls på 193, som giver et kondital på 27,6. Ud fra disse formler varierer med helt op til 2, afhængig af den maksimale puls. Derfor er det vigtigt at få korrekt maksimal puls for at regne det korrekte kondital ud. Vi vil forklare flerpunktstesten udregnelse af kondital. K er kondital, masse er kilo kropsvækst, som er 62. Stofskiftet i watt hedder SK og udregnes i 1,11 gange masse, som giver 68,8. Iltens kaloriske vægt defineres ved kilojoule per liter, som hedder KO2, som giver 20. Pulsen gennem steptesten har vi angivet ved L_HR, og watt på cyklen har vi angivet ved L_CW. Den reelle energi, P-reel, finder man ved at dividere watt på cyklen med nyttevirkningen, som er angivet med N og er 23%. Når man har fundet den reelle energi, kan man lave en lineær regression, som den reelle energi afhænger af pulsen. Så kan man finde frem til fusion ved hjælp af A og B. Denne fusion skal viderebruges til en udregning af maksimalt produceret effekt i watt, som angivet med P-max. For at finde P-max laves der en solve på makspulsen, som er lige med A gange X plus B, hvor X er den eneste ubekendte. Derefter udregner solve X til at være 973,2. Den maksimale iltoptagelse i liter per minut er angivet i VO2, som er lige med Pmax plus stofskifte divideret iltens kaloriske værdi, som så bliver ganget med 60 for at få det i minutter. For at finde frem til konditallet, som er milliliter per minut gange kilo kropsmassen, skal man dividere maksimale iltoptagelse med massen. Jeg vil starte ud med de forskellige enheder. Vi har højde, som er angivet i meter, som er på 0,15. Så har vi masse, som er angivet i kilo, som er på 62. Så har vi tyngdeacceleration, som er angivet med G, som er på 9,8. Så har vi stepfrekvens per minut, som er angivet med L_SB, som i den første var 24, i den moderate så var 36, og i den høje var 48. Så har vi en biptest makspuls, som er forskellig fra de 3 personer, men det første eksempel, som er dette, har vi som 193, som vi har kaldt HR max. Puls gennem steptest var for samme forsøgsperson 108, 140, 170, og det har vi kaldt HR,
hedder heart rate. Så har vi kondital, som er K. Så har vi så en nyttevirkning, som er på 23%, som vi har kaldt N. Så har vi iltens kaloriske værdi i kilojoule per liter, som vi har kaldt K2, som er 20. Potentiel energi per step kaldes E-plot, og det er lige med masse gange tyngdeacceleration gange højden på stepbænken, som så også skal ganges med det negative nedstigningsarbejde, som her er på 25%. Samlet set er det så 1,25. Effekten af det ydre arbejde i watt kalder vi for P ydre, og det er det samme, eller det er lige med E-pot gange med antal stepfrekvensen per minut, L_B altså, og det skal så divideres med 60 for at få det til sekunder. Den producerede effekt kalder vi for P reel, og den er lige med P ydre, altså det ydre arbejde, divideret med N, altså nyttevirkningen på 23%. For at vi kan finde ud af, hvad den maksimale producerede effekt er, altså P max, så bliver vi nødt til at lave en lineær regression, som pulsen i forhold til den producerede effekt, så finder vi frem til en funktion, der hedder f af x, som er lige med a gange x plus b. Og når man så har gjort det, så kan vi tage vores heart rate max, og så finde frem til, hvad x er, som vi har gjort her nede ved højre, hvor der står solve. Den er så 501. Ved den maksimale iltoptagelse, som hedder VO2, der skal vi tage P max og dividere med vores K2, hvor vi så skal gange det med 60, og så pludselig det med 1,4, som er vores stofskifte, altså den energi vi bruger bare ved at system.